ved godt, jeg er sådan en, der brokker mig lidt meget, ikke? Og så nogle gange har jeg fået at vide, at sådan nogle ungdomspolitikertyper, hvem er du bare selv melder dig ind i politik? Skal du ikke selv melde dig ind i politik, når du brokker dig så meget? Og der har jeg prøvet at mærke efter nede i maven, og der kan jeg godt mærke, nej. Det skal jeg kraftedeme ikke, altså. Ej, det gider jeg sgu ikke. Man skal heller ikke være ungdomspolitiker. Det er jo de vildeste nørder, der findes, ikke? Jamen, det er det, for de rigtige nørder, ikke? Det er jo det mindste fantasi, ikke? Klæder sig ud som ork og tager ud i skoven med papsfærd. Har det fucking grinerne, ikke? Det er ikke engang fantasi til den. Det var, jeg klæder mig ud som revisor hver dag. Men det var de der sexikane, sagde ungdomspartierne. Jeg blev helt paf. Jeg vidste slet ikke, at de havde en seksualitet, den. Jamen, helt ærligt, jeg troede bare, at deres kønsdel var sådan klat risengrød med hår på. Jeg vidste slet ikke, at de havde det drive. Det er også fordi, jeg synes ikke, det er fair, bare fordi man er sådan en, der brokker sig, så skulle man gå ind og ændre det indefra. Jeg brokker mig sgu over mange ting. Det er der slet ikke tid til. Jeg brokker mig også over bandekrigen. Men derfor skal jeg ikke gå ned til loyal til familie. Hey, dreng. Nu ved jeg godt, det er min første arbejdsdag, men... I stedet for narko, hvad med candyfloss? Lød det ikke også hyggeligt? Men hvis jeg havde parti, ikke? Og bare roligt, I kan ikke stemme på mig nogensinde. Det bliver ingenting. Men jeg vil i hvert fald gå ind for at afskaffe kongehuset, jeg er gået frem til. Ikke fordi jeg som sådan er noget imod kongehuset. Jeg synes bare, det er fjollet, vi har dem. Nej, fordi det er for fjollet nu. Hele ideen med de kongelige er. Vi er ikke enige om, hele ideen med de kongelige er. De er hævet over den danske lovgivning. De er bedre end os andre. Det er det, vi har besluttet. Men det er som om i Danmark, der er sådan en lille teatershow, hvor der er en lov, man ikke kan være hævet over, uanset hvem man er. Det er janteloven. Der er stadig en stemning af, du ikke stoppe med at ryge? Kan du ikke gøre brug, når den er lukket? Hele tiden, mand. Men prøv at tænke over det, hvis I mødte Drømme Margrethe nede i Netto, ikke? Er vi ikke enige om, jeres første tanke vil være, Gud, det skulle da Drømme Margrethe? Jo, men er vi ikke også enige om, jeres næste tanke vil være, jeg håber fandme ikke, hun har tænkt sig at springe over i køen, bare fordi hun er dronning?